Hej og velkommen til et grønt skridt foran. I dagens episode, der dykker vi ned i en udfordring, der bliver mere og mere presserende for virksomhederne over hele landet og i virkeligheden også globalt. Hvordan sikrer man den arbejdskraft, der skal føre den grønne omstilling ud i livet? Mens virksomhederne de kalder på flere håndværkere, ingeniører, digitale specialister og bæredygtighedskonsulenter, så kæmper uddannelserne med at følge med. Der er ikke rigtige hænder nok, og der skal måske også være lidt mere bredde på tværs af køn og alder og etnicitet sikkert også. I denne her episode, der går vi tæt på mulighederne og udfordringerne i at få de der hænder, der i praksis skal føre den her grønne omstilling ud i livet. Og med os som gæster, der har vi i dag Lars Michael Madsen, som er administrerende direktør hos Tradium, som er en erhvervsskole og gymnasium i Randers. Og vi har Margrethe Larsen, som er HR-direktør i energiselskabet Verdo. Og jeg tror, Margrethe, lad os prøve at starte. Vi talte lidt om det indledende, inden vi tændte mikrofonerne, men lad os prøve at starte med, hvad er det egentlig for nogle kompetencer? Hvad er det for nogle kandidater, der er mangel på? Hvem er det, vi taler om her? Du var sådan set allerede inde på det i din indledning. Det er nærmest over hele paletten, kan man sige. Og der, hvor det rammer lige nu, der er det på håndværkersiden. Altså de her kloge hænder, som skal ud og lave udrulning og den her konvertering til, for vores vedkommende er det meget gaskonvertering, altså gaskunder, der nu gerne vil have fjernvarme, fordi det er der et prismæssigt incitament i, og for nogle er det også den økonomisk rigtige løsning. Der støder vi indimellem på, at der er en flaskehals, når vi snakker håndværker, kloge hænder. Oplever du ikke bare kun i Verdo, men også på tværs af branchen og i det hele taget i de virksomheder, der er derude, oplever du, at det er håndværkere, der generelt er meget mangel på, eller er det også ingeniører, hvem der ellers er? Det er også de klassiske STEM-uddannelser, som du selv er inde på, altså de tekniske kompetencer. Det er så ikke udelukkende i forhold til den grønne omstilling. Det er lige så meget de tekniske projekter, som jo er en stor del af den portefølje, vi arbejder med i Verdo som energikoncern. Ingeniører, dem er der også mangel på. Dem skal vi også ud og tale pænt til, for at overtale dem til at komme ombord og kigge på de løsninger, som vi arbejder med. Og derudover, når vi snakker den grønne omstilling, så er der også kompetencer, som vi faktisk ikke har i dag, og som vi ikke kender i dag, men vi ved bare, at vi har brug for dem. Det er jo sådan, at vi har en størrelse, der gør, at vi også laver en ESG-rapport. Det har vi gjort de seneste år, og fremadrettet, så er det også noget af det, som vores revisorer, de kigger allerede på den nu og kommenterer på den, men de kommer også til at revidere den fremadrettet på niveau med den økonomiske årsberetning, som vi også laver. Så det er noget, vi bliver målt på fremadrettet, og alle de data og hele apparatet her, det er også noget af det, vi er i fuld gang med at opbygge, så controllerdelen og kommunikationsdelen her kommer også til at fylde mere og mere hos os. Det mærker vi tydeligt. Altså det er faktisk over en ret bred kamp, kan man sige. Og Lars Michael, så det giver jo en ret god segue over til dig, og prøve at høre, hvad gør man så som uddannelsesinstitution? Hvordan oplever I efterspørgselen på de her uddannelser? Og oplever I en efterspørgsel? Ja, man skal nok lige dele det i to, nemlig, de unge og de yngre, der skal gerne i vores retning i forhold til at tage erhvervsrettede uddannelser. Og så, en anden målgruppe, dem der er på arbejdsmarkedet, som skal omstille nogle kompetencer. Det er nok to vigtige sondringer i den her diskussion. Men man kan i hvert fald sige, vi som uddannelsesinstitution erhvervsrettet er jo vant til ligesom at lægge os i slipstrømmen af den efterspørgsel og de kompetencer, som erhvervslivet vil have. Det fantastiske ved de danske erhvervsuddannelser er jo, at det er jo ikke skolerne, der sidder og finder på, hvad er det faktisk en håndværker skal lære. Det er jo arbejdsmarkedets parter, der sidder og definerer det, og så bliver det omsat til bekendtgørelser. Og det er måske derfor, at erhvervsuddannelserne er i så høj en kurs, fordi det er justeret ind i forhold til arbejdsmarkedets behov, virksomhedernes behov, og dermed er der jo næsten jobsikkerhed inden for stort set alle erhvervsuddannelser. Nogle mere end andre selvfølgelig. Lægger vi så den her bæredygtighedsefterspørgsel oveni, fordi i forvejen, som Margrethe er inde på, jamen, så er der jo, fordi afvandringen fra arbejdsmarkedet er stor de her år i forhold til faglærte, så efterspørgselen er og det er fordi folk bliver pensioneret. De er på pension, og det er jo den demografiske sammensætning, så der er virkelig brug for at få endnu flere ind på de erhvervsrettede uddannelser.
Og det er jo det, som politikerne også har fundet ud af, hvis ikke vi understøtter den proces, så kan erhvervslivet faktisk ikke levere den efterspørgsel, eller til den omstilling, som er nødvendig i erhvervslivet. Men tilbage til det med, at den der eftertragtethed, jamen den er der, så det har vi været vant til, at der bliver skreget på vores elever, fordi der er brug for dem. Så ved jeg godt, der er diskussioner om mangel på lærepladser, men det er jo små skvulp. Altså i det store hele er der jo ikke ret mange, der kommer igennem en erhvervsuddannelse, uden de har fået en læreplads, og bliver færdig udlært på en læreplads. Så den diskussion, synes jeg, vi skal parkere lige her i dag, og så sige, bæredygtighedsdiskussionen og efterspørgselen, den er bare så stor, så det her, det er, nu ser man jo vilde problemer. Der skal vilde løsninger til vilde problemer, og det er nok der, hvor vi er nu, fordi der mangler simpelthen mange flere hænder, end vi kan levere. Det positive, synes jeg så som erhvervsskoledirektør, det er så, at den her bæredygtighedsdagsorden prøver vi også at gribe som erhvervsskoler i forhold til at gøre os endnu mere attraktive. Der er nok nogen, der har nogle forældede billeder af det og skal vælge en erhvervsrettet uddannelse. Smed eller en, der står maskinarbejde, som det hed i gamle dage, en industritekniker. Så der er nok nogle billeder af, hvad er det, noget beskidt noget om mekaniker og beskidte hænder. Noget med noget olie på hænderne. Ja, man har nok nogle gamle billeder i hovedet, ikke? Og det er jo bare ikke sådan, virkeligheden den er. Der tænker vi faktisk, at de her bæredygtighedstrends, som vi også heldigvis ser jo hos unge mennesker, at det er med til at kan understøtte en ny fortælling. Ikke kun den her diskussion, vi har mangel på arbejdskraft. Hvem vil være en mangelvare? Nej, nu er man faktisk et led i en løsning på at kunne være bidragsyderne til den grønne dagsorden. Og det tror jeg tænder nogle potentielle unge mennesker, vi ikke har haft fat i før. Jeg skulle lige til at sige, fordi jeg synes jo netop, at det er jo, man taler om, at det er jo meget blandt unge, at bæredygtighedsagendaen er altså meget fremme, og den betyder meget, ikke også? Og det er måske også rigtigt. Men så har jeg bare svært ved at forstå, hvorfor smitter det ikke af på tilstrømningen til den type uddannelser? Og det er ikke sikkert, at I kan svare på det, men det var bare en tanke, jeg havde. Hvad tror I? Det er et rigtig godt spørgsmål. Altså, jeg er meget enig i det, at den grønne profil tiltrækker i høj grad de unge, men faktisk vores erfaring er også, når vi rekrutterer, at folk er tiltrukket af den grønne profil, som vi brander os med. Altså det, at vi gerne vil arbejde for et mere bæredygtigt samfund, at vi også har en samfundskontrakt, vi gerne vil give noget tilbage til det samfund og de samarbejdspartnere, vi i øvrigt har i vores hverdag. Så det fylder meget i de unges, men også faktisk også i den øvrige del af vores kandidatfelt. Men det er da et rigtig godt spørgsmål, hvad det er, der gør, at de unge ikke i højere grad tapper ind i den dagsorden, som erhvervsskolerne tilbyder. Og der ligger måske nogle fordomme apropos smedeværkstedet, som i billedet, og måske i høj grad i forældrenes billede, er som dengang de var unge, og der var det nok et sort smedeværksted. Men verden har jo ændret sig rigtig meget på det punkt også. Jeg tror, det bliver faktisk rigtig svært at finde de sorte smedeværksteder nu om dagen. Det er jo topmoderne virksomheder, industrivirksomheder, som de unge kommer ud i. Der er jo nok også en eller anden lag i sådan en transformation her, fordi netop de der stereotype fordomme, men så også en anden grundtendens, der er jo det her, altså gymnasievejen er jo blevet en fortsættelse af grundskolen for langt de fleste. Almen gymnasium taler du om her. Ja, og så selvfølgelig også i øjeblikket Handelsgymnasiet er også et stort hit. Desværre ikke så meget det tekniske gymnasium, men den der, lemming-effekt, der ligger i, at når diskussionen går på, hvad skal man efter grundskolen, jamen så ligger det jo nærmest i ryggraden, at så er det bare et spørgsmål om, hvilket gymnasium. Og ikke så meget et spørgsmål om man skulle vælge en erhvervsuddannelse. Desværre. Og det er jo nogle trends og nogle fortællinger, der ikke bare lige lader sig ændre på. Den gode nyhed er jo så, jamen det er sandelig ikke nogen forhindring at tage en gymnasial uddannelse. Det gør faktisk ingenting. De fleste kigger over på Margrethe. Arbejdsgiver vil meget gerne have, de er lidt ældre, når de starter på en erhvervsuddannelse, og så har de taget 3 år på gymnasium, og de færreste bliver jo dummere af det. De bliver i hvert fald mere modne, og får bestemt også nogle kompetencer, som man kan bruge i erhvervsuddannelsen efterfølgende. Så på den måde kan det være, at det er lidt en omvej, men for nogle er det måske også en modenhedsvej
Og i øvrigt er der også den diskussion, der foregår politisk lige i øjeblikket. Skal vi omkalfatre lidt hele systemet i forhold til at gøre erhvervsuddannelserne mere ungdomsrettet i forhold til det et ungdomsliv? Jeg kan ikke tilbyde ret meget ungdomsliv på de der 6 måneder, man er på skolen. Så skal man ud i en virksomhed, hvis det er konkurrencen til 3 års gymnasie. Mange fester på fredagsbar, og ja, I kender historien, ikke? Så det har jeg faktisk aldrig tænkt over på den måde. At der selvfølgelig er en meget stor forskel på, hvilken tilknytning man har til uddannelsesinstitutionen. Ja, det er ungdomskultur, som måske er en stærkere faktor for uddannelsesvalg, end det, vi sidder og taler om nu, bæredygtighed. Ja, der er nok en procentdel, der er så dedikeret og så ideologiske nærmest i deres bæredygtighedstilgang, at der kan intet valg næsten være andet, end jeg skal være det og det. Men for langt de fleste, så er det jo en del også af en dannelsesproces at blive et menneske, der er kød og blod og har fundet ud af, hvem er jeg. Det tager altså tid. Jeg skulle til at sige, lad os prøve at snakke lidt om det, fordi du nævnte også, inden vi startede optagelsen her, det her netop med mindset og med hele dannelsen, og netop også, nu siger du også fortællingen hjemme hos forældrene i virkeligheden. Og det er jo altid forældrenes skyld, ved man. Men hvad er der af... Altså, hvad betyder det? Hvad betyder dannelsen? Og hvad er det, du mener, når du, da du sagde, at man skal arbejde med mindsetet? Der vil jeg forfærdeligt gerne have dannelsesbegrebet lidt bredt ud, fordi det bliver tit talt ind i sådan en klassisk dannelsesdefinition, og der vil jeg gerne have bæredygtighedsdannelse og en erhvervsrettet fokus på dannelse. At det at få en tilknytning til et fag er altså også en dannelse. Man bliver faktisk også et menneske af at være koblet til et fag, og de kulturer og de færdigheder, der ligger i at mestre. Og det er nok noget af det, jeg synes, der er skyllet ud i efterkrigstiden, nemlig respekten for et håndværk og respekten for et fag, hvor vi har fået vi talte lidt om det, inden vi gik på, ikke? En snakkekultur. Altså det bliver i skolesystemet, og det er ikke for at bashe nogen, det er bare sådan en konstatering, der bliver det jo anerkendt og fremhævet, hvis man er god til at snakke. Men hvis du skal kunne et fag, og ikke mindst et håndværk, jamen så skal du kunne mestre. Så skal du faktisk kunne sikre dig, at vinklerne de er lige og afbalanceret, og alle de her færdigheder, som ja, du kan læse dig til det, men du skal også kunne udøve det. Og det håber jeg, at bæredygtighedsdannelsen også er et led i at prøve at skubbe til, jamen der er faktisk noget, vi begynder at se, at det er en stærkere fortælling. Og lad mig komme med et eksempel. Vi havde besøg af Hendes Majestæt Dronningen på Tradium sidste sommer i forbindelse med en sommertogt til Randers. Og en af dem, de elever, hun fik lov til at møde, meget gerne ville møde, det var formanden for vores kvindepigenetværk på Tradium, der er i gang med en tømreruddannelse. Hun er lidt mere moden og har ikke kommet direkte fra folkeskolen og har haft nogle omveje. Og noget af det, hun fortalte Hendes Majestæt, det var, jamen, grunden til, at jeg har valgt en tømreruddannelse, det er at se bæredygtighed som noget, der er blivende. Jeg skaber noget, jeg kan se, der også står der om 20 år. Og det er jo egentlig sådan en vinkel på bæredygtighed, og noget, det egentlig ikke bare skal købes og smides ud, men noget, der består, og noget, jeg kan være stolt af at kigge ind, det er jeg med til at skabe. Og man kan sige, jo mere vi også får produceret, der kan holde i nogle flere år, end det gør i dag, jamen det er jo også en fortælling ind i at tænke bæredygtighed anderledes, end det, jeg tror, min generation også tænker bæredygtighed. Og oplever I den samme proces, eller samme, hvad kan man sige, det samme mindset i jeres, også når I er ude og rekruttere? Jamen, som jeg var kort inde på før, altså den der grønne profil, som bæredygtighedsprofil, som vi brander os på, den tapper rigtig godt ind hos rigtig mange. Og jeg er meget enig med det, Lars Michael han siger. Altså det handler jo om, at vi ligesom, vi er lidt in between lige nu. Om 10 år, måske endda om 5 år, så taler vi ikke om de her problemstillinger, fordi så er det en helt naturlig del af uddannelsessystemet at tale om bæredygtighed. Jeg tror i virkeligheden, at vi har brug for at kigge lidt mere i retning af de praktiske fag, også i folkeskolen.
da jeg gik i skole, som jo nærmest var i forrige årtusind, og det er ikke engang løgn, der var der faktisk praktiske fag på skoleskemaet, som du også fik karakter for. Jeg tror, vi har brug for at hype det også på samme måde som de her, nu kalder du dem snakkefag, og det er de jo nok. Man kan ikke tale sig ud af matematikken. 2 + 2, det giver højst sandsynligt 4. Stadigvæk 5, ja. Lige præcis. Ikke? Og det har vi simpelthen brug for nogen, der kan regne den ud og regne den rette vinkel ud, så vi kan komme fremad og få det her gjort praktisk, så vi får rullet den nye fjernvarme ud, eller hvad det nu måtte være, vi arbejder med. Så det er et langt sejt træk, det her, og nu kommer det. Det kommer nedefra, det kommer fra de unge, som nu kan se sig ind i den her bæredygtighedsdiskussion. Det kommer også ovenfra som et træk fra systemet, fra revisorerne på rapporteringskrav. Så nu skal vi virksomheder og skoler indimellem finde ud af at navigere i det her og få det på dagsordenen og få det masseret ind som en naturlig del af vores hverdag. Og jeg tror, det kommer til at gå meget hurtigt i virkeligheden. Og kommer det også fra politisk side? Ja, så langt ovenfra? Ja, det gør det. Og hvordan, det gør det hvordan oplever I det? Oplever I det? Jamen, det gør det jo i forhold til de retningslinjer, der kommer, når vi snakker CO2-udledning for eksempel. Kvoter, det er jo en måde at begrænse udledning af CO2 på, og den møder vi jo også på vores kraftvarmeværk i Randers. Det har du lavet andre podcasts om, så det er der nogle nørder der, som kan udtale sig noget mere om. Men det er jo en måde at styre udledningen på. Det er jo også, når Randers Kommune sætter sig et mål om at have en klimaambition, som de ikke selv kan løse. Ja, det kan de godt selv, men så er det os alle sammen i kommunen, der skal ind og bidrage i den sammenhæng. Og lige nu kigger vi jo praktisk ind af vores kraftvarmeværk. Det lukker her om godt 10 år. Så hvordan får byen varme fremadrettet? Og det bliver nogle teknologier, nogle løsninger, hvor vi måske kender noget af det nu, men noget af det kender vi faktisk ikke, for det er ikke udviklet færdigt endnu. Så det er en enormt spændende branche at komme ind i lige nu, fordi der teknisk set sker så utrolig meget på rigtig mange fronter. Noget af det, som jeg godt kunne tænke mig at prøve at spørge om, det er, for at vi kan lykkes med det her, for at der er nogen til både at udføre selve det fysiske arbejde, men også at lave de beregninger, der skal til for, at man kan komme i mål med nogle af de her meget store projekter, så er der brug for, du nævnte det før, så er der brug for måske større tilsøgning til STEM-uddannelserne, altså de her Science and Technology-uddannelser. Hvordan gør man det? Altså, hvordan sørger man for det? Det er jo ikke fordi, at I nødvendigvis skal, hverken Verdo eller Tradium skal have den, hvad kan man sige, hat, men hvordan kan man som virksomhed og som uddannelsesinstitution bidrage ind i det? Det er et langt sejt træk, vil jeg sige, og jeg tror, det kræver rigtig mange forskellige indsatser. Det er alt lige fra Lars Michael, der nævner Women on Tools, at man laver et netværk for de unge, om det så er kvinder eller hvad det er, til den lokale kloge hændermesse en gang om året, hvor vi inviterer de unge ind til en præsentation af de virksomheder, der er. Så det er sådan et sted, hvor man kan mødes rent fysisk og se, hvordan ser der ud på den her beskidte arbejdsplads, som ikke er beskidt længere. Til forældrene, som vi var inde på før, til folkeskolerne, til den politiske dagsorden, til bekendtgørelserne, der fokuserer på de her ting, til også at fokusere på, ja, det er så lidt en anden dagsorden, men de unges mentale helbred, som er udfordret i den grad i disse år. Så jeg tror, der er rigtig mange steder, man skal skrue på det her. Det er fuldstændig enig med Margrethe. Og der er ikke noget quick fix. Det er mange tandhjul, der skal skrues på. Men jeg vil måske lige bide fast i et af de tandhjul, du også lige nævner, nemlig grundskolerne. Og det er ikke for at bashe grundskolerne, men også for at sige, at den dagsorden, som vores børne- og undervisningsminister Tesfaye har lagt for dagen nu med at sige, jamen vi er nødt til at have en mere praksisfaglig kultur i vores grundskoler. Det er lidt i den der, vi snakker om før, snakkekultur, opgør med det. Ikke at der ikke også skal stadigvæk kunne snakkes om tingene, og dialog og demokrati er jo også en vigtig dannelsesdagsorden. Det er slet ikke det. Men det at få matematikken revet ud af folkeskolens undervisningslokale og ud i virkeligheden, så at det at stå på en arbejdsplads, det at stå i en konstruktion af et hus, er faktisk også matematik. Og det gør måske i virkeligheden også, at for mange
er det også en læringsdidaktik, som de måske tænder mere ind på og kan se i praksis, hvad skal jeg bruge den her matematik til? Det giver lidt mere mening, når man skal beregne en vinkel på en tagkonstruktion. Fordi hvis ikke jeg kan beregne den, så falder skidtet altså ned. Ja. Det kan godt være, at det motiverer nogen mere, end at de sidder inde, undskyld at sige det, Ja, og det hele bliver meget... undervisning, og det kan godt være, at vi kan gøre det digitalt og lidt mere spændende, men vi skal have undervisningen langt mere ude i grundskolerne, og vi vil meget gerne på erhvervsskolerne bistå grundskolerne med også at være brohoved og forlængende ud i erhvervslivet. Fordi jeg tænker også, at Margrethe og mange af de virksomheder, hun også repræsenterer, de er meget villige til at få undervisning ud i virkeligheden. Og det tror jeg er, men det er et langt sejt træk. Jeg skulle lige sige, hvordan arbejder I hos Verdo ind i det? Rent faktisk så er det ikke ret længe siden, at vi genoptog det forløb med erhvervspraktik fra grundskolerne. Af en eller anden årsag har det ligget dødt i en årrække, men her efter corona, så har vi faktisk genoptaget det. Så vi har et par gange om året en række elever fra 8. klasse, som kommer ud og er i forskellige praktikforløb hos os en 3 dage, og så skal de aflevere en rapport i skolen omkring det. Det er en rigtig god ting. Når de så kommer ud af grundskolen og kommer videre på andre uddannelsesinstitutioner, jamen så har vi faktisk et tæt samarbejde med nogle af dem. Navitas her i Aarhus er en af dem. Vi har altid haft, stort set i hvert fald haft maskinmesteraspiranter som en del af deres uddannelse, så er de ude i praktikforløb. Dem har vi haft rigtig mange igennem ned på vores kraftvarmeværk i Randers. Vi har også studerende inde, som har fritidsjob i en eller anden udstrækning. Der er også nogen, der nu tager et semester i virksomheds, ikke praktik, for de får faktisk ECTS-point for det, så det bliver en del af deres uddannelse. Så jeg synes også, at uddannelsessystemet nogle steder er praksisnært, men meget enig med Lars Michael. Kan vi starte allerede i grundskolen, så er det faktisk et plus, fordi det er der stenene og interessen, den bliver lagt. Er der måske også noget i, om man skal, nu sagde du Lars Michael på det her med, at gymnasieuddannelsen, altså STX og måske også Handelsgymnasiet, det i en vis udstrækning bliver set lidt som sådan grundskolens forlængelse, direkte forlængelse. Kan man gøre op med det, og skal man gøre op med det? Jeg er nok lidt mismodig i forhold til at tro, man kan gå op med det. Jeg tror nok, det er lidt som at få vindmøllerne til at dreje den anden vej. Måske skal man bare erkende, at det er sådan, det er. Og så det at bygge ovenpå efterfølgende, det er også en vej. Og så skal vi så måske være dygtigere til at lave nogle meritveje og lave nogle andre veje. Der er så for os også politisk fokus på i øjeblikket. Kan man bygge det anderledes op? Det må vi så se, hvad politikerne de finder frem til. Jeg tror bare, det er vigtigt, at man ikke laver en stor omkalfatring af hele uddannelsessystemet. Altså for det første vil det kræve rigtig mange kræfter, og så bliver det måske murstens fokus frem for indholdsfokus. Men det er lidt en anden diskussion. Jeg tænker, det er den her med, at grundskolerne, hvis vi kan få ændret det mindset og den måde, de arbejder med STEM-fagene på, i samarbejde med erhvervsskolerne og virksomhederne. Det tror jeg i virkeligheden mest på. Og så skal vi selvfølgelig være klar til at sige, I er meget velkommen efter de 3 år på gymnasium over i det erhvervsrettede uddannelsessystem, fordi de er mere end velkommen både på skolerne og i erhvervslivet. Nu har vi snakket rigtig meget om de studerende og dem, der lige er blevet færdige eller skal til og i gang med deres ungdomsuddannelse. Hvad gør vi så i de her år, hvor vi så lidt sidder og venter på, at de her forhåbentlige årgange, de kommer ud med en masse STEM? Hvad gør vi nu? Hvad gør I hos Verdo? Vi sidder ikke og venter. Vi prøver os frem indtil de er der, hvis de kommer. Vi sætter det på dagsordenen. Rent strategisk så arbejder vi med et par must-win battles, altså ting, som vi fokuserer på de næste par år, og som vi skal lykkes med. Og 2 af dem er faktisk bæredygtighed og digitalisering. Og det er for at sikre, at vi har det top of mind, altså at vi ved, at det her det er så vigtigt for os, så vi er nødt til at afsætte nogle ressourcer til det. Så vi har folk, der arbejder dedikeret med bæredygtighed, og har det som deres primære fokusområde. Og vi har også folk, som arbejder med IT
Og det er altså, eller digitalisering, og det er ikke kun i IT-afdelingen, det er faktisk i hele organisationen. Hvordan får vi digitalisering ind i vores produkter, så de bliver mere intelligente? Altså, hvordan får vi lavet den her app, som overvåger, den har vi faktisk allerede, og lige om lidt fortæller mig, dit vandforbrug, det er ikke særlig typisk, du har måske en lækage, så vi kan være proaktive og forebygge nogle af de her ting. Så i virkeligheden, digitaliseringen kan være med til at hjælpe os at blive endnu mere bæredygtige. Jeg tror, vi havde en episode med Kamstrup, kan det ikke passe? Jo. Hvor vi snakkede om det her med, at de kan høre sig til lækager på vandrørene, og det her med decentrale målere, der kan gå ind og sige, dit hus, det er... Du har et helt andet vandforbrug end et tilsvarende hus ved siden af. Ja. Det er vildt interessant. Det er sådan den digitale, den intelligente løsning, hvor vi virkelig kan få hjælp som mennesker til at leve et mere bæredygtigt en mere bæredygtig tilværelse i virkeligheden. Så det er noget af det, vi gør ude ved os. Vi uddanner selvfølgelig også i den udstrækning, vi nu kan, laver interne forløb, kurser, træninger på flere niveauer i vores organisation. Træner vores ledere i bæredygtig ledelse også, fordi de er jo ledere i dag, men skal også lære at tænke i det her mindset. Og hvordan er det mindset anderledes for en leder? Jamen, det handler jo mere om at tænke cirkulært, kan man sige, i forhold til måske for 10-20 år siden. Altså, hvordan kan vi genbruge ting? Hvordan kan vi undgå spild? Nu nævnte jeg før, hvor meget materiale tager jeg med ud i min vogn, i min bil. Når montørerne tager afsted, jamen, jeg skal have det, jeg skal have med, men egentlig ikke mere, fordi så kommer jeg til at bruge unødige ressourcer. Tidligere var det benzin og diesel, fremadrettet vil det jo være el fra en elbil, men den skal jo også produceres et eller andet sted. Ja. Så det er jo hele tankegangen omkring det her. Det handler om affaldssortering i en udstrækning, som jo bare bliver mere og mere. Ja, først i 5. får vi endnu et sæt container derhjemme i privatlivet, hvor vi skal sortere noget mere. Så det er godt, jeg har udvidet garagen. Så er du jo home safe, på det punkt i hvert fald. Så det her, det er jo never ending. Der bliver bare mere og mere, og hvis ikke du sorterer rigtigt, så får du jo bøder for det. Så der er et system, der håndhæver det. Og hvordan sikrer man så i en stor virksomhed, at det ikke kommer til at gå op i suboptimering af små ting og sager, som er nemmere at forholde sig til? Altså plastiksugerøret, som jo er en nem ting lige at afskaffe, ikke? Og som jo forresten har skabt ramaskrig over det meste af Europa, ikke? Men hvordan sørger man for, at de ledere, der sidder derude og skal tage beslutningerne, at de træffer de beslutninger, der har størst impact, og ikke bare dem, som har den gode historie bag sig? Eller... Jeg tror for vores vedkommende, så er vi nok startet i det små, og også fortalt de gode historier om, hvad vi sådan har gjort, og måske mere eller tilfældigt gjort, til at vi nu gør det mere struktureret, fortæller om det i vores ESG-rapport, sætter os nogle målsætninger. Nu snakkede vi uddannelse før, altså vi har et mål om 10% lærlinge af vores teamlønnede. Det mål vil vi gerne have, og det måler vi faktisk på. Og jeg plejer at sige, at det man måler, det bliver også gjort. Fordi så bliver det lige pludselig tydeligt. Så vi forsøger at gøre vores samfundsansvar, vores målsætning om at give tilbage til lokalsamfundet, også når vi snakker uddannelse, gør det operationelt at sige, jamen, hvad betyder det så? Hvad er det så, vi skal arbejde hen imod? Så vi har faktisk nogle kolde tal, som vi måler op på. Så vi ved, hvad det er, om vi er på rette spor og laver den rigtige indsats. Vi har ikke målt på sugerør, som du nævner, men vi har en holdning til, hvad det er for noget papir, vi for eksempel bruger i vores kopimaskiner, når vi ellers vælger at printe ud. Og lige nu er vi faktisk i gang med at slette nyhedsbreve i vores indbakker, fordi det koster et eller andet CO2, hver gang vi får et nyhedsbrev. Og læser jeg i virkeligheden det, eller skulle jeg bare melde det fra? Så jeg tror, det er, igen som vi snakker om før, det er en lang række parametre, man skal lave indsatser på. Og nu sidder du så, Lars Michael, fra uddannelsessiden. Hvad gør I for at imødekomme det her? Nu havde du, jeg ser det her foran mig, en fin beskrivelse, en kursusbeskrivelse af en grøn uddannelse. Hvilke tanker har I gjort jer? Ja, altså, på efteruddannelsen, skal vi sige. Vi har jo et efteruddannelsessystem, AMU-uddannelse, som jo er helt unikt i Danmark. Igen det her med, at det er erhvervslivet, der selv har været med til at definere de behov og efterspørgsel på, hvilke kompetencer. Det synes jeg er unikt i Danmark, det skal vi ikke glemme. Og der har vi også fra erhvervsskolernes side selvfølgelig, og AMU-centrene udbudt forskellige kurser af
forskellige karakterer. Det kan være ESG-rapportering, introduktion til bæredygtighed, og helt ned på mere materialekendskab. Der er en bred facet af AMU-kurser. Og jeg blev da lidt skuffet, da vi så endelig fik det budt ud, faktisk i samarbejde med 4 erhvervsskoler her i Østjylland. Så hvis ikke der lige er kunder nok i det ene så kan vi rykke sammen, så man kan samle sig om et kursus i den anden by. Det er altså ikke det, der har været det helt store rundt på, men jeg tror fuldstændig, som Margrethe siger, vi er in between. Der er 2 ting, der kommer til at drive det her. Det er jo, at lovkravene, EU-kravene til rapportering til virksomheder kommer jo væltende nu, og derfor er det nok startet på direktionsgangene på de store virksomheder, ESG-rapportering etc., men det kommer jo som nogle krav til deres underleverandører lige om lidt, og det er jo her for Jensen små og mellemstore virksomheder, som bliver ramt af det her. Det er ikke helt gået op for dem endnu. Når de først finder ud af, at det er license to operate, så skal de nok komme efter det. Så der er lovgivning, og så er der heldigvis også stadigvæk et marked derude, som styrer meget af det her. Og lad mig komme med et eksempel fra Tradium, hvor vi også har været nødt til at investere og opgradere voldsomt. Det er inden for mekanikerområdet, som egentlig måske er et meget godt, en god showcase på, hvad der er ved at ske. Altså, som Margrethe siger, jamen, vi går fra konventionel benzin- og dieseldrevne biler til el og måske en anden teknologi, men i hvert fald lige el, ikke? Det skal man jo omstille sig til, også ude i mekanikerbranchen. Er det en lidt anden motor? Det er lidt en anden motor. Ja, det kan man sige. Og i øjeblikket, der kan du faktisk ikke tage en svendeprøve som mekaniker i el. Så jeg vil sige, prøv at forestille dig den omstilling, der så er ved både de nye, der kommer ind, som skal både beherske brændselsmotoren og den nye teknologi. Det er 2 kompetencer, de ikke skulle før. Og så alle dem, der er ude som mekanikere i dag, den kæmpe omskoling, de er i gang med. Vi har været nødt til at opruste på faciliteter, på undervisere, fordi den efterspørgsel, den er stor lige i øjeblikket. Det er vel nærmest sådan en stærkstrømsingeniør, de lige skal have oven i deres mekanikeruddannelse for at kunne håndtere nogle af de der Tesla-batterier. Ja, og det er jo også liv og død for mekanikere og for værkstederne. Kan vi mestre den her kompetence? Fordi lige om lidt, så er det jo et spørgsmål, om der er nogle kunder i butikken. Og mekanikere er selvfølgelig nemt et meget illustrativt eksempel, men gælder det for altså på tværs af uddannelser og på tværs af... Det gør det egentlig, men nu der er meget sådan visuelt lige at se foran sig, hvad er det for en transformation, og der tror jeg, at det kan vi næsten finde inde i samtlige brancher, bare med forskellige nuancer, og måske med lidt lag i forhold til, hvornår det så rammer dem. Altså, transportsektoren, det er jo en helt anden form for chauffør, og pludselig skal køre med el, lastbil, sikkerhed, og lige pludselig, når teknologien så også overtager førersædet, så skal chaufføren formentlig kunne logistik, fordi halvdelen af arbejdet, det bliver så at sørge for, at logistikken er på plads i forhold til, at man kan optimere, så sidder det ikke back office, men det er faktisk chaufføren, der skal til. Kompetencerne der ændrer sig også. Og sådan tror jeg, man kan tage mange forskellige brancheområder, så sige, hold da op, vi kan dog nok forestille os endnu, hvad det er for en transformation, vi er i gang med. Men transformationsparatheden, den ligger i det tilbage til det der bæredygtighedsdannelse, vi talte om i starten. Det er der, det starter, og derfor er det så vigtigt, at alle dem, jeg uddanner på Tradium og på de erhvervsrettede uddannelser, at de får det ind med modermælken, at det er en del af den transformation, de kommer til at skal være en del af. Både bidragende, men også til at pushe det. Jeg er meget enig. Jeg sidder også og tænker på, at jeg er meget fortaler for livslang læring. Altså man forlader jo ikke læringsmåde, bare fordi man forlader uddannelsesinstitutionerne og har fået en ungdomsuddannelse, eller hvad man nu har fået. Og de unge, der kommer ud nu, skal jo arbejde til de bliver 75 måske. Og nogen siger, at jamen, de får faktisk 3 karrierer i deres arbejdsliv, fordi tingene går så stærkt. Så man kan ikke uddanne sig i dag til det, man ender med at arbejde med, når man går på pension, når man er ung i dag. Så den der, meget enig, den der parathed, som Lars Michael taler ind i, den er enormt vigtig. Det er, at man hele tiden er nysgerrig på, hvad sker der derude? For det går rigtig stærkt lige nu. I har svaret på mit sidste spørgsmål, nemlig hvad er sådan budskabet til de unge og dem, som ønsker at videreuddanne sig. Så jeg tror bare, lad os bare prøve, medmindre I har noget, hvor I tænker, det her, det er vigtigt. Så lad os bare prøve at slutte af her. Vores tid, den er nogenlunde gået. Tusind tak, Lars Michael Madsen og Margrethe Larsen, fordi I var med og delte jeres indsigter og erfaringer også med at få den her bæredygtige agenda ud på uddannelsesinstitutionerne og hos de forskellige kandidater.
Og til dig, kære lytter, følg os på din foretrukne podcastplatform. Du er allerede i gang med at lytte et af stederne, men gå ind og giv os et like og et følg. Det hjælper den her podcast rigtig meget med at komme ud til andre, der kunne være interesseret i den grønne omstilling af energisektoren og i det hele taget af den verden, vi lever i jo. Og hvis du kunne lide den her episode, jamen så del den gerne med dine venner og dine kolleger, og giv os meget gerne en anbefaling. Din feedback, den er virkelig meget værd. Og så selvfølgelig til sidst, hvis du har spørgsmål eller forslag til noget, vi skal tage op, jamen så skriv til podcast@verdo.com. Ja, og til sidst så vil jeg bare sige tak, fordi du lyttede med.